spise græs også hele derovre. Hvad så? Kan Blanca ikke det? Nej, ikke så meget endnu. Nå. Hun kan bedst lide babyflaske. Ja. Men nu har jeg fået opskriften på, hvordan hun skal fodres. Nå. Prøv at sætte dig ned og holde hende. Så prøver jeg at gå, så skal du se, hvor hurtigt hun kan løbe. Blanca! Blanca! Kom her. Ah, jeg er ikke fat. Så prøver jeg at gå herovre. Så siger vi lige indkald for ged. Ja. Haha, hvor er det så? Hun løber stærkt. Jo.